Hej og velkommen til Superheltens videoblog. Vi har fået at vide, at Lego Spinjitzu skulle være udsolgt over hele landet. Passer selvfølgelig ikke. Superhelten har alle sammen på superhelten.dk. Og ja, vi skulle gerne have nogen lidt endnu, og ellers kommer de tilbage i oktober. I må have en rigtig, rigtig god dag derude, og ja, god weekend.